Jamen, jeg vil egentlig kalde det sådan et styret, glad netværk. Og jeg synes, det er helt fantastisk at opleve, at man lige giver den de der 10% ekstra. Drengen med ild i har jeg set, så det har været helt fantastisk. Jeg sagde også til mig, at hvis du skal tilbage, er du også nødt til at lave en ny version af dig selv. Lyt lidt mere, være ydmyg og tage armen ind til rummet. Men da de så kunne se, at jeg så kom tilbage igen og havde gnisten i øjnene, så begyndte de igen at tro på, at nu gør vi det. Okay, nu tager vi det sammen. Og så kommer der altså strøm på batterierne, når de kan se, at detaljen det er også det, der bliver eksekveret. Så er der respekt. Jeg følte mig bæret, dengang jeg fik en invitation. Det gjorde jeg faktisk. Og har hørt, at der skal være et møde igen. Og det håber jeg, at jeg også får en invitation til. Men jeg ved det jo ikke.